Jeg står vist klar og kigger på. Så er vi klar til take off. Ups, op ad, af. Pas lige på her træ. Vi skal lige lidt baglæns. Vi er ude over græsmarken vest for Christians lejlighed. Vi er nede på Marcellusborg Boulevard, og så drejer vi lige rundt. Og det er i opkommet fra, det er den blok her, at han bor oppe på 5. sal. Fantastisk flot vejr. De har ellers været overskyet, så det kommer nok tidligere eftermiddag, men der sidder vi jo inde ved computeren, klar til at klippe det her sammen. Indikatoren for low battery lyser, og så skal jeg have maskinen ned. Nej, ikke den vej, ikke den vej. Frem. Det var ikke så godt. Nå, ud og finde den. Ja, lad os få slukket det kamera, og så kommer vi hjem med den. Yes, så sidder jeg her, og jeg er klar til at redigere den video, som jeg lige har været ude og optage. Det er mellemjul, det er flot sol, og jeg er i Aarhus. Her er videoerne lagt på computer, og nu er jeg klar til at mixe dem til det færdige resultat.